För att lägga till ny medarbetare går du in på, jag sätter in den på svenska. Gå in på mitt företag. Redigera företag. Sen går du in på medarbetare. Lägg till medarbetare. Sätt in namn. Mail. Vælg her, om medarbejderen skal have mulighed for at være admin og kunne lægge ind produkter, eller om medarbejderen skal være synlig eller ikke synlig på siden. Så det skal være synlig og skulle kunne registrere. Læg til. Og nu har det hent det, at medarbejderen har fået en mail. Bed gerne medarbejderen kolde i spam-mail. Det kan have hamnet der. Er det så, at din mail har hamnet i spam, gå ind dog og ændre, altså til at du fremover ikke får alt din mail fra en producer i din spam. Så gå ind og ændre den. Kommer ikke medarbejderen ind automatisk, klikker du skicka igen, og den skicker ud nyt mail. Og annars så er du velkommen til at tag på os på supporten. Det kan du gøre hernede i hjørnet, eller ring op os. Då hjælper vi i gang medarbejderen. Er medarbejderen redan registreret på Foodjuice, men ikke ligger under företaget, då flytter vi ind den manuelt bare herover. Tak så mycket!